Fix. Lol. Squash a lot. In your face. Hvad er fix? In your face, man. Lol. Fix. Så giver jeg snart et knap punch. Klamme. Du talker, eller? Du talker. Så asen den rocker. It goes sideways. Hey, what the fuck are you doing, man? Lol. Oh my fucking god, man. Hvad er du fanden med det? Fix. Fix. Klamme. Klammer. In your face. Squash a lot. Skåster. Eller faktisk squash a yes. Skåster, yes. Klamme. Skåster, ja. Fix. Lol. Squash a lot. Lol. Klamme. In your face. Lol. I soon give you a knap punch. In your face. Det er julekalender. What? Not. Batman. Batman. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal hjem og spille det. Men bare for en orientering. Nej. Det her, det er Modern Warfare 2 på PS3. Og PS3 slår alt. Og selvfølgelig også Xbox. Ja, klamme Xbox. Du kan bare få Xbox er lige med fedt. Xbox er lige med LOL. Yes. Yes. Yeah. Det her der er lige PS3 er klam. Not. det her det er lige med. Hvad fanden er det? Omsk. Ja, om. Jeg hører de lofferne. Jeg er lige glad. Hvad er det ikke klamme abekat på skømmerne? Ja, fix nu. Fix nu den abekat der. Er det klamt? Ja, under fucking gang en klam Er abekat. det sådan en abekat, der løber rundt med en A, kan du sige før? Jeg har vant til at kæmpe busk. Ja, det er godt. Den lever i en busk. Den er i en jungle med buske. Ja, for helvede. Og piller livet fra den. Jeg hader buske. Jeg gider sgu da ikke kigge. Jeg gider ikke se på det klamme hånd. Fix nu det der kildcam. Ja, fedt. Omsk. Jeg gider ikke kigge på det her, mand. Nej, Det er så det er klamt. klam. Det er abekattet. Det er abekatus. Det er om. Og bare til en orientering, så er PS3 faktisk dårligere end en ting, og det er PS1 og Game Boy Advance. Synes du også det? Hey, hvad fanden? Ja, det vil jeg også sige. Fix. Og det er online match, så fuck jeg i Begis, der ser den her klamme. Nej, altså ikke dem, vi kender, men ja, der spiller med os. Fej! Puha! Jeg skød lige 2 af jer lige før. Puha! Det er bare for af. Kan du så lige skaffe et tordenbil? Ej, Ej, jeg gider ikke. Sophie, det er en dejlig lyd. Ja, for det. Det er mine trophies, det her. Men nu må jeg lige tilbage til min kamp. Hvad fanden er det? Først for en orientering, så har han 2014. Ja. Han er lige med, hvad var det nu? Var det ikke 14? Var jeg 20? Ja, det er 20. Han har mange platinum trophy. Jeg har 57. Ja. Så det gør mig. Hey, hvad fanden er henne? Og jeg har også selv en PS3, og det er rocked. Men PS1 og Game Boy Advance til før. Men du havde kun noget med 2 trophies, du kan ikke finde ud af at få flere. Ja. Ja. Jamen altså, jeg fik jo 500 i værtstes. Men nej, Det gjorde jeg da. hold da kæft. Oh my fucking god, I'm fixed. So I'm not the wire in the face, not in the punch. Ja. Ja, men han tager jo ikke på mig. Nej. Nå, så gå ind og tjekke min profil. Jeg hedder DK Shadow. Ja, okay. Det er godt,
Ja. Jeg tror fandme ikke på dig, men du er så klar. Jeg har mere end 2 trophies. Hvorfor vil jeg så lige sådan en udkom? Ja, du snakker. Ja, prøv her. Ja, og det var min store, at han får lov til at spille det, derfor han er online. Men det er mig. Ja, så kan du lære. Ja, så kan du sgu da bare lære det. Klam. Ja. Jeg fandme lige vist dig. Ja. Men prøv at høre, det er mig. Ja, du kan bare få af. Ja, fuck, nu selv er de in your face. Altså, hey, fix det der. Fix nu, lol. Ja, nu skal jeg lige adde mig selv. Fordi det kan man jo. Jeg hedder Anfred. Ja, så må vi gøre det. Er det ikke det, jeg hedder? Det er ikke være. Og du gør det. Det er min storebror, det der. Ja. Han hedder Anfred. Eller fanden? Ja, hvad fuck? Det hedder min storebror, skal. Ja. Fix, mand. Fix. Fix. Fuck, så klamt. Ja, så slår vi det. Hvis jeg gider ikke. Det er jo ikke klamt, at de bare slæder i ens profil. Ja, for helvede. Hvor mange trophies havde du egentlig der? Var det ikke 3.000? Jo, 5.200. Ja. Ja, det kan godt være, at vi er nogle sindssyge trophy-handler, men sådan er det. Det er fix, gråsteg not lol, fix, lol, xd, smiley et eller andet. Ja, in your face. Fix! Knokket med punch, mand. Knoppunch. Så stop videoen. Ja, skal jeg det? Skal jeg stoppe den her video, hva'? Nu skal du selv om din lille fix. Jeg ved da, din lille lolledyr. Okay, ja. Du kommer bare din lille fixede hund. Okay, skorsteg når du kan lide. Se ham der, han plukker. Hey! Hvad fanden er det for en godland? Ja, han flyt. Fix! Fix! Nå. Jeg kan kigge på det. Ja, fedt. Hej. Jeg skal lige skyde ind. Ja, okay. Lige fix lidt. Ja, klamme hundefix. Fed af det, der hund. Fed af det, hund. Så ser vi lige, når jeg skyder en. En lille. Ja, lolledyr. Ja, han der er de lolledyr, der Skorsteg lollekanin. Ja, det her, det er kun DK, der må se det. Ja. Jeg ved ikke, hvad. In your face, punchers. MV2 online, så fik vi det. Ja. Fix! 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 In your Fix! fix, Ja. fix. Jeg prøver at fix. Ja, jeg skal lige gøre, om der kommer et par suppe. Det er så pain in the ass, det her. Ja, Pain in the ass. Jeg mærker sig. man får helt ondt i den røv af det. Ja. Så meget den kolder farve nede i røven der. Jeg gider ikke kigge på det her knopkontor nu. Ja, fix nu. Fix. Lol. Hej. Se, det er hundeagtigt, det der. Og for not. Ja, Hej.